Mit navn er Steve, og i dag skal vi have Human News. Nej, just kidding. Hej sammen, mit navn det er Tobias Stang Jørgensen, og i dag der er jeg simpelthen Steve. Forbandet internet. Jeg ved ikke helt. Pluginet Skin Restore er måske sådan lidt fucked up. Men i dag, der åbner Fisk.dk's nyeste server. Nemlig 7 Sub Special. Damn son. Ja. Det har jeg i hvert fald glædet mig ret meget til, og credits i beskrivelsen for alle mulige ting, altså for eksempel spor. Men ja, den her server har mange forskellige ting. Den har for eksempel Bedwars, Rage Mode, Musical Mobs, Ender War, 1 vs 1 og Sky Wars. I lobbyen har du hide players, gadgets, og vi har mange gadgets. Treasure chests, pets. Vi har rent faktisk mange pets her. Vi kan også godt navngive dem og sådan noget. Så har vi gadgets. Der har vi en side. Vi har rent faktisk 2 sider fulde med gadgets. Okay, så næsten kun en, men fuck det. Så har vi en leg spike. Den er bare rigtig dejlig. Okay, så har vi particle effects. Der har vi også mange. Så har vi mounts, sådan vi kan køre. Så kan jeg bare sige, glæder jeg til, at I får den her 9 sheep. Det er bare nice. Sig det bare. Så har vi mob. Så kan jeg for eksempel blive til ting. For eksempel, hvis nu jeg gerne lige vil være en slime. I'm a slime. I'm a slime. I'm a slime. I'm a slime. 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 I'm a slime. I'm a slime. I'm a slime. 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 Hey! Slime! Oh my god. Yeah. Oh my god. Lol, what did I do? Oh my god. Åh. Jeg håbede, jeg kunne twerk som slime. Stop twerking like slimy. Ja, så har vi... oh my god, så har vi... Disable gadgets. Clear customs. Og så har vi hætte. Der har vi mange hætte. Who is headless now? Open and close. I'm Batman. It's me, Mario. Or Enderman. Golem, sheep, blaze, pig. Ja. Så der har vi sådan nogle forskellige ting. Og så har vi også nogle ting her. Hvis nu jeg lige køber en. Altså jeg ejer serveren, så jeg kan sådan næsten gøre hvad fanden passer. Hvis nu at jeg lige går i first person mode igen. Og så finder lige det her. Ja, perfekt. Så lad os lige åbne sådan en kiste, og så kan se det virker. Det er lige på Mindplex næsten. Ja, det er rent faktisk kun ligesom. Da. Okay, så lad os prøve den første. Nu får vi Melon Crower Ammunition. Og vi har Tsunami Armor, nice. Og vi har Flat Food. Og vi har ja, jeg vandt i lotto. Vi vandt i lotto. Vi vandt i lotto. Oh yeah. Vi vandt i lotto. Oh my god. Ja. Det var så lige sådan det, som vi har på den her server. Jeg håber, at I kommer ind, men det fedeste, det er en af de andre fede ting, det er, oh my god, by Mben. Det skulle jeg lige huske at sige. Mappet her, det er by Mben. Og så kan man se, at hvis I højreklikker her, så kan jeg faktisk køre musik. Er det ikke bare nice? Der er også en serverradio.
I'm Ben. Og så lige nu her i radioen, så har vi så radio server. Lige nu der er det så Linecast, så ja, det er bare sådan ikke så nice. Ja, men jeg håber at I vil være så nice at joine den her server her. Steveface. Okay, så så jeg går bare lige game mode. Nice. Okay, sneak mens du flyver. Oh my god. Okay, så jeg håber vi ses på den her server. Fuck. Det var ikke mig det der. Oh my god. Nå, vi ses. Hej. Og det her en FestDK HD's specielle mega minigames server. 7 sub special. Minecraft minigames 1,8,x. Så vi ses, guys. I må have det rigtig godt. Hej.